Det er ikke tilladt at støje, så du generer andre. Udmærket. Nu er jeg jo her i BBC, og det første, der falder mig ind, når jeg kommer ind her i det forholdsvis store kølerum, det er, at det er, der er god stemme. Det er relativt old school, hvilket jeg godt kan lide. Så kommer vi så ned i afdelingen for de tunge drenge her. Der er 80 kilo håndvægt her, hvis man har lyst til det. Mindre kan også gøre det. Det er old school. Der er ikke så mange dekadarer og har nok plads og har luft. Så det er et center, hvor jeg godt kunne tænke mig at træne i hvert fald. Ret sted. Og heroppe, der er også alt, hvad der skal være. Masser af cardio-træning her. Løbebånd. Det er værkstedet. Jeg skal ned og kigge på det. Værkstedet herinde. Jeg gætter på, det er noget styrkeløft. Gulvet her. Dejligt blødt gulv. Masser af gummi. Der kan man løfte tungt inden.